Hvor bliver det for en sang? Om Mimi. Philip, kan du skrive ned derinde? Ja, må vi høre? Roliger, Mimi er så sød og dejlig med. Mimi er så sød og dejlig med. 3. Mimi er så sød og dejlig med. Mimi er så sød og dejlig med. Roliger, Mimi er så sød og dejlig med. Yeah! Du er bare en dygtig sanger jo. Ikke også? Merci. Okay. Roliger. Nej, det er den sang igen. Under den hvide bro, der sejler nogle to. Båden den vil bare ligge sønder og skræk. Åh, Mimi, jeg elsker dig. Elsker du mig som før? Det kan du tro, jeg gør. Hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Under den hvide bro, der kan vi ikke bo. Jeg starter lige forfra. Under den hvide bro, der sejler nogle to. Båden den vil bare ligge sønder og skræk. Mimi, jeg elsker dig. Elsker du mig som før? Det kan du tro, jeg gør. Hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Under den hvide bro. Yeah! Der kan vi ikke bo. Der bor min oldemor. Der har hun boet i 10.000 år. Uden kaffe og tisseter. Sådan må jeg se. Hvad siger far? Okay, så er det nu. Til 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu løber jeg bare. Yep.